Tillykke. Tak for det. Det var fint. Ja, den der godt nok ramt. Hvorfor fanden løb den? Indgang. Udgang. Den lå og lige der, hvor jeg tabte den af syne, der lå den. Nå, okay. Men jeg ville bare ikke lige gå rundt først, så pyrede jeg den anden vej rundt. Ja. Så jeg kom rundt. Det var sgu fint. Så, Og Miki er spændt. Han har sgu til dyr, men vi har lige ringet efter en svejshund. For en sikkerheds skyld. Og Henning, han gør det samme, som han altid laver på Læsø. Han ser intet. Nej. Jo. Jeg har set bunden af en underbar. Jo, du har set tre fisankokker. Ja. Det er så også det. Det er sådan noget, du har skudt forbi på dem, ikke? Hvad? Det kan jeg ikke lige huske. Nå. Jeg har set 50-60 fasaner og en hare. To hare, faktisk. Der var en, der var mørkt også. Så. Det var dygtigt. Det var dygtigt. Så lykke, Mikael. Det var dejligt. Så det er lungeskud, eller hvad? Så lykke. Det er flot. Det er perfekt. Ja, det er rollarm, det er det. Det er fandme perfekt, det der. Det er et smaldyr. Det er det bitte smaldyr. Det er perfekt, det der, Mikael. For satan, det er godt. Tillykke med det. Prøv lige at se. Det er skudt godt. Ja, det er den. Tillykke med det. Ej, hvor er jeg glad. Det er det. Det var fandme godt skud. Jeg følte fandme, at det var godt. Tak for hjælpen, Jørgen. Gang, der turde jeg ikke at skyde, så var to gange om det for at skyde. Tak for hjælpen. Jeg er så glad. Velkommen. Tusind tak. Ja. Det er jo fedt. Tak. Ja, det er løg. Åh, man skal ikke røve det, når du er så. Nej, det tror jeg ikke. Det var flot. Så lykke med det. Har jeg ro i. Nej. Er det ordentligt hullet, nærmere? Ja, det er indgangshul. Det er indgangshul. Det er udgangshul. Det er perfekt, det der. Nej. Shit, man. Det, skudt. Det bliver ikke meget pænere, hvis det skal. Nej, det er super, det der. Det sidder, som det skal. Det er sådan noget ved at have buge her på forsøgene. Det er hans anden dyr, han skyder. Det er simpelthen flot, det der. Det er super, det der. Arh, det er da for cool, mand. Ja, det må man sige også. Hvad laver I? Så lidt som muligt. Har I set noget? Kom en enkelt ro. Han sus lige ind mellem Michael og mig, men hverken Michael og jeg kunne komme til at trække til den. Så Henning dyrene gik foran os derinde? Tre stykker. Ja, de gik her længe. Ja. Senere kom de også. Ja. Miki, også nogle år? Ja, også nogle år, ja. Fedt. Ja, så ser fem dyr. Ja. Har du det? Det gik. Ja, det kom den over fra Mikkel af. Det kom gæsten, sgu. Ja. Og fra Mikkel, den gik i skælde hele uge, eller helt op mod mærken. Så fik jeg lige en rå her også, i vores bujagtsweekend. Hun løb lidt, og så ringede jeg til grejsordføreren, og så har hun selvfølgelig valgt at lægge sig til at dø ude på en ø. Så vi har fået et årligt bad også. Men så er det jo klart. Så er første dag overstået. Ja. To rådyr og to hare. Jeg har også skudt en hare. Det kan jeg glemme lige at fortælle jer. Har du også det? Og en fasan? Og en fasan, ja. Jeg har skudt forbi på den her og skudt en hare. Okay. Vi skal være ærlige. Så det var super. Det var første dag. Og vi har set en kæmpe buk. Åh, ja. Oh, det var stor. Så det var lidt skidt til pas.
Er du træt, Henning? Hvad? Det tror jeg på. Vi er ved at lave optagelse til den nye serie af fasandræberne. Det er manden, der drikker Hindenburg Light. Det er godt. Og Michael, han skal være med i den film, der er de tre tårne. Så kan han skyde lidt på dem. Vi laver lige en testskydning her. Mikki, han er kameramand, og jeg ryster. Og Henning, han er jægeren, der skal skyde Hindenburg Light. Ej, vi skal have reklamen med på. Jeg skal lige ind bag dig, Henning. Er du klar, Mikki? Ja. Jeg er sygt, ikke? Trådets blom, og fedt, mand. Var det en cottage, du skød med? Jeg troede, det var en jagtspids, du skød med. Hvad satan? Prøv lige at kigge herind i. Der sidder lige en ring. Der sidder lige sådan en ring af døds derinde i. Hold da op, mand. Hold nu, bare se dig. Skal du bare fuldstændig grund. Ja, vi må til Tyskland hen og få sodavand. Ej, prøv lige at se, hvordan det er. Det er trukket ind igen med... Simpelthen. Ja, det er sunshine, mand. Det gør, at man ikke kan fasan, og skal ikke røve sådan en. Eller kanin, eller hvad det er, man må skyde med dem. Fasan. Har du også skyde fasan med dem? Ja. Åh, giv mig sådan en, Henning. Kanon. Jeg tror, at Michael lige har skudt et dyr. Ja. Jeg tror, det ligger lige her. Ja, det er perfekt. Det er Roland. Super. Nej. Super, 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 super. Og den har skudt lige perfekt. Så pænt som den sidste, mand. Super. Hvor er du sej. Kæft, det er godt. Lykke. Hvor helvede. Det er fint. Øj, jeg er glad for det der. Hvor satan, det er godt. Jeg synes, jeg kunne finde ud af at skyde nu. Og sådan. Hvordan laver du sådan nogen i ro? Det var fandme godt. Det var fint, du skød roller med. Det er jeg fandme glad for. Jeg skød og rystede op, Stine, af kulde. Jeg har frøst 2 timer og lad den rå gå. Den er frøst så wow. Godt. Det er flot. Nej. Er det indgang med det? Det er indgang med det. Og udgang til næsten ret igennem. Det er jeg rigtig glad for, I... Så perfekt. Fandme glad for, I tager roller med. Altså, det er sgu hopper for dem væk. Super. Ja, jamen, nå, men jeg har også sagt, jeg kan jo ryge et buklam, det sker der ikke noget ved, men det er fandme fint at få rollerne væk. Jeg synes bare, at jeg vil lide dem, der streg bag i forbrugerne, ikke? Den er ikke noget, man vil. Nej, der er den ikke. Nej. Super. Ej, hvor er det sejt, Michael. Super. Hvad, du er gået helt i panik, eller men vi skal tage det morfin fra ham, for der er ingen dyr herinde i den skov der. Det er nogen, han ser. Det er sådan noget. Ja, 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 jeg har ikke set så meget som en skovsnegl til aften. Jeg har også tæt på. Hvad nu? Jeg spotter den. Den ligger kraftigt nede ved den, du ved, ind til marken også. Ja. Der går den der, det vandløb der, ja, langs med. Og så går jeg lige ud, og så kigger jeg ud på marken. Hey, man. Så ser jeg lige en, hvad fanden? Der ligger sat med et lam 100 meter hen. Nå, lige kanten der? Ja, den ligger simpelthen bare lige på kanten. Ja. Nå, jeg skal nok være den. Ja, vi skal nok være den. Jeg skal bare lige høre så, historien. Så begynder jeg at pisse mig henad. Så er jeg lige nede og kigge. Jo, fandme, den løb bare sov. Nå. Totalt væk. Så kommer jeg hen, og det må være omkring her. Så mister jeg lige over en ting. Og fandme den, så ved jeg, ej, jeg må lige gå ned og kigge.
Jeg var fandme ved at træde på den. Nej. Puh! Satans også. Nå. Sådan. Der døde i hvert fald et eller andet. Ah, ja, den store røde kok. Ja. Han ligger lige her. Ligger den derinde? Ja, han ligger lige her. Hvad fanden er han her? Han har i hvert fald lige lov at ryste, så jeg. Ja, men nu er også mange. Ja, ja. Lykke med det. Tak. Det er ikke fordi, du ikke rammer, jo. Nej. Flot. Åh, sæt, mand. Åh, jo. Men det gør han i hvert fald hurtigt. Lykke med det. Tak. Det var sgu flot. Jeg kunne ikke se kokken, men jeg kunne se, at du skød. Ej, han der, jeg tror bare, det er nærmere med det der. Var det en af de der... Ej, det var Montek, eller hvad? Ja. Du kan lukke de der på jæren. Ja. For helvede. Lykke med det, Jørgen. Tak for hjælpen. Hold kæft, det letter. Vi er gode til det, Maja, John. For vi er gode til det. Ej, den har også skudt helt hernede. Det er godt. Du har skræmt den på. Benet på buen, det rammer... Ej, shit, mand. Vi bliver nødt til at fortælle, hvad der sker, for benet på buen rammer os tårnet, da han skyder os, så der sker et eller andet. Men med en god svejshund, så lykkedes det lige at tage dem. Det er flot det der, Henning. Det er fandme godt, du fik dit første dyr på læsset. Jamen, det var det, jeg kunne se, der hang ud af. Åh, det er dejligt. Det er godt at se dig. Nej, jeg har haft det skidt. Men det er fordi, hun smider sig i skuddet der, at den... Det er særligt skudt under. Ja, det tror jeg også, hvis ikke hun sætter sig i skud, men hun hører det brag der fra tårnet. Ja, det er nøjagtigt. Hun hører det knald der. Jeg hører det. Vi ser, hun går ned, og der rammer hun. Jeg sidder jo 300 meter væk og hører brag, da buen smadrer ind i tårnet. Åh, kæft hvor er det godt. Det har været den længste... Tillykke med det, Henning. Så lykkes det jo. Ja. Tak. Det var flot. Var du den sidste mand, der skød rådt i år? Ja, Torkel har ikke skudt i år, men han har skudt det alle de andre år. Ja. Er de gået i seng, de to andre? Nej, jeg ved ikke, hvor de bliver. Jeg tror, de kommer ind. Tak. Okay, den er jo med ham også. Jeg ved bare, at det er et snit, den har lavet. Ja, det er ramt på den hårde måde. Fuldstændig, som du laver det på filmen. Det viser du på filmen der. Og hvor jeg siger, det er op af bagbåden, og så snitter den ned. Så de små hår der. Kan I se de små hår der? Det er et tegn på, at vi er herfra og så ned af. Små hår, eller så forløber. Ja, selvfølgelig. Rigtig møg beskidt lavet forløber, der er også små hår. Men de små hår der, kan vi se derheden, som ikke er længere end det der. Det er lavet, meget lavet skyder. Vi er nødt til at sidde igen, siger du. Så er vi ved at være færdige med årets Danage-tur, kan vi vist godt kalde den. Så... Henning. Ja. Du er det rådyr og to fasaner. To fasaner. Torkel, han brillerede ved fravær af rådyr i år. Så har skudt en hare. Mikke, du har skudt et smaldyr og et rålam. Jeg har skudt en rå og en hare. Og det har simpelthen været en super weekend, det her. Det føles ikke bedre. Nej, vi kan kun sige tak endnu en gang. Ja, fantastisk tur, det må man sige. Det var så lidt. Næste år, der bliver vi 14 dage. Ja. Nej, det gør I ikke. Mikke har måske lidt i tvivl om, hvor hans rådyr er for at løbe hen, men de løber altså ingen steder, når de ramte lige der. Og lige der. Den ene er gået 80 meter, den anden er gået 40 meter, så det er super. Det er super bedre, der er. Det er heroppe. Det er lige pludselig, du skærer igennem.
den bare skal op til halsen her med langt til benen. Det er nok her. Så tager du bare her. Så skal du bare lidt, så skal du faktisk trække det hele af.